På søndag er der pulsgudstjeneste kl. 19.00 i Billund Kirke, hvor blandt andet ungdomskoret medvirker. Temaet er, hvad er det største? Det var et spørgsmål, som en engang stillede Jesus. Hvad er det største bud? Det vil sige, hvad er det største i livet? Hvad er det største i tilværelsen? Og Jesus giver sig tid til at svare på det spørgsmål. Han henviser til Det Gamle Testamente og siger, det største bud, det er, at du skal elske Gud restløst. Det vil sige, at du skal elske Gud af hele dit hjerte, af hele din sjæl og af hele dit sind. Det er det første og det største bud. Det første og det største i tilværelsen. Og så siger Jesus også med henvisning til Det Gamle Testamente, at der er et bud, der er på linje med det, nemlig budet om, at du skal elske din næste som dig selv. Det var på mange måder klogt svaret, også selvom både Jesus og vi ved, at det er nemmere sagt end gjort, det med kærligheden til Gud og vores næste. Derfor stiller Jesus så også et modspørgsmål til dem, der spurgte ham, hvad der var det største. Han spurgte dem, hvad mener I om Kristus? Hvem er han søn af? Og de svarer, han er Davids søn. Han er søn af den største konge, som Israel nogensinde har haft. Han er et fantastisk menneske, et stort menneske. Da Jesus hører det, så siger han til dem, at der faktisk er tale om, at Kristus er andet og mere end et stort menneske og en stor filosof, der kan give svar på mange af livets store spørgsmål. Han siger, at Kristus er Guds søn og verdens frelser. Og med det vil han sige, at Kristus netop er en, som er kommet for at genoprette vores forhold til Gud og vores forhold til hinanden. Det var vist i øvrigt korsets tegn, jeg slog der. Og det er faktisk det største i tilværelsen og det største i livet. Og det skal vi høre lidt mere om på søndag til pulsgudstjeneste kl. 19.00 i Billund Kirke.